Jeg sidder her med Anton. Han er en brun lap. Han er 10 måneder gammel, og han er i træning her af tre ting. Han er her faktisk kun i 48 timer. Han skal lære at komme på indkald. Det er den ene ting. Det er ikke det, vi laver nu. Og så skal han lære at dække. Så kan man sige, at det er også det, han gør nu. Det gør han bare ikke rigtigt, fordi det er jo ikke en dæk. Han ligger bare og slapper af. Men den tredje ting er en ting, som de fleste også har udfordringer med. Ligesom de fleste også har udfordringer med, at hunden trækker, så har de også udfordringer med, at vores hund kan ikke slappe af, når den ser en anden hund. Åh, jeg skal derhen, jeg skynder mig, jeg vil gerne lege, og alle de her ting med den anden hund. Men vi er jo nødt til at træne det, hvis det ikke er det, vi vil have på den lange bane. Det er jo ikke fordi, at han ikke må lege med hunden. Han har det fint med hunden, han er 10 måneder gammel, han kan jo lege med alle hunde. Må han også gerne, når han har lært, at det er altså ikke en skal ting, at bare fordi jeg ser en hund, så skal vi lege. Nu kan jeg se, nu rejste han sig lige op. Jeg har jo snor på ham, selvfølgelig, så det er, at jeg kan træde på den, en case, at der han vil gå frem. Du kan se, de tre af hundene her, de kigger egentlig væk fra ham, og han sidder egentlig og prøver at invitere dem til, at de skal lege. Og de kigger den anden vej, simpelthen for, nej, vi inviterer dig ikke til det. Og det er jo selvfølgelig heldigt, at jeg har tre hunde, jeg kan gøre det med. Men det kan I også gøre med andre hunde derude. Fordi at det der handler om her, det er, at den øvelse her, han piver lidt nu. Men fordi det er utålmodighed. Men vi er nødt til at træne det her jo. Hvis ikke vi træner det, så får vi det heller ikke. Du får alt det, du træner. Og alt det, du ikke træner, jamen det får du heller ikke. Så får du bare det, som hunden selv gør. Altså, den er opportunist. Den siger, yeah, der er en hund, jeg skal lege. Så der løber jeg bare hen. Så hvis den skal træne sig selv, så er det bare det, den gør. Men hvis vi skal hjælpe vores hund i egentlig at være en høflig og sige, jamen, andre hunde, det har i bund og grund ikke noget med mig at gøre, med mindre at det er, at jeg egentlig spørger min mor og far, må jeg gerne lege med de andre hunde. Han bliver lidt utålmodig. Jeg smider lige en lille godbid dernede. Ikke fordi han er det utålmodig, men for at det stadig kan betale sig, han ligger dækket af hernede. Men tilbage til, at det er, at vi skal lære ham lige så stille og roligt, at andre hundens nærvær er egentlig okay. Det er ikke noget, du skal tage dig af. Nej, du skal bare ligge der og slappe af, og ikke tage kontakten til dem. Og når vi kan det, og vi begynder at lave alle de her ting, så kan vi gøre rigtig, rigtig mange ting med vores hund. Så det er egentlig det. Samtidig med, sådan her foregår træningen altså også, hvor jeg sidder og drikker en kop kaffe. Hold da op, jeg drikker mange kopper kaffe. Skål. Og det er bare kaffe, der er ikke noget i. Men nu kan I se, nu lader han hovedet ned, sådan på jorden. Og det er jo fantastisk, fordi det er jo det her, jeg gerne vil opnå. Vi kan jo tage hundene med i byen på den her måde, og vi kan så mange ting, når det er, at vores hund egentlig bare kan ligge og slappe af. Og grunden til, at jeg selvfølgelig har snor på ham, det er, at han ikke får succesen med at løbe væk. Fordi han siger, åh, jeg skal lige ud og snuse, jeg skal lige ud og gøre. Nej, det skal du ikke, du skal egentlig bare blive her. Så han får ikke succes med det, han vil forsøge at gøre. Fordi så holder jeg ham selvfølgelig bare hen og lægter igen og slapper af. Så det er rigtig, rigtig god træning til jer derude. Sådan her foregår vores træning også. Det handler utrolig meget om ro på og tag det roligt. Nu kan I høre, at der kommer en bil, og han kigger jo selvfølgelig lige lidt efter den. Og det, jeg så udnytter, det er, at bilen den stopper. Det, jeg gør, det er, at jeg lægger hånden herned og bare giver ham en godbid, for at det stadigvæk kan betale sig, at der han ligger der. Og nu bliver han sådan lidt opmærksom på mig. Så kan jeg tage en anden godbid. Jeg knækker den lige over i to, den her godbid. Så tager jeg min hånd ud. Bare fordi vi også skal lave target, så tager jeg hånden ud. Han trykker på den, jeg klikker. Så siger han, ah, hvad nu lige det? Der, og så får han en godbid for det. Altså en halv godbid. Vi prøver lige en gang til. Det kan altså betale sig faktisk at ligge hernede stille og roligt. Man får godbider for det. Man begynder at arbejde med mig, eller sin mor og far for den sags skyld. Sådan så det kan betale sig. Så summa summarum, det her det handler bare om at vise jer, at vi kan altså godt træne med hundene i, at de skal kunne ignorere andre hunde. Og du kan selv gøre det derude med andre mennesker på Facebook, hvor at de her tre hunde kunne lige så godt bare have været i snor sammen med tre andre mennesker, og så siddet og lavet det samme. Det er en rigtig, rigtig god øvelse. Så vi træner den bare alt for lidt, og det er bare det her med at sidde stille, det her med at stå stille, det her med at gøre ingenting. Det træner vi alt, alt for lidt, for vi tror alt sammen, det handler om at sidde, stå og dække og løbe rundt og gøre alt muligt andre ting. Det gør det også, når vi kan det her. Ikke før. Basis på plads, og så dur det. Så god arbejdsløs til jer derude.
så vil jeg arbejde lidt videre sammen med Anton, og så, så kan I selv træne derude. Så god dag. Anton.